Når du løfter maskinen, er det vigtigt, at du kun tager fat i bunden af maskinen. Du må aldrig løfte op i selve plastikkammerne. Sørg ydermere for, at ledningen ligger frit under maskinen, og at den ikke ved en fejl er kommet ind under et af benene, så maskinen står oven på ledningen. Det første du gør, er at tage drypbakkerne ud af maskinen og sætte dem på for neden. Husk at få de hvide overløbsslanger ned i drypbakken. Derefter sætter du hætten på, startende bagfra, vippende ned foran og sætter stikket i omme bag på maskinen. Hæld derefter 5 liter koldt vand op i kammeret. Og kontroller, at maskinen ikke er utæt. Derefter tager du låget af saften. Sørg for at tage den røde sikringsring af, der sidder under kapslen, så den ikke falder ned i maskinen, når du hælder saften i. Hæld nu halvdelen af dunken i, svarende til 1 liter saft. Husk, det er 2 liters dunke. Således at blandingsforholdet hedder 1:5. 5 liter vand og 1 liter saft. Herefter sætter du hætten på igen og sætter stikket om i stikket på bagsiden af maskinen. Hvis maskinen fyldes helt op, må max level ikke overskrides. Det er ca. 11 liter. På siden af maskinen finder du knapperne til maskinen. De 2 knapper til sneglene skal være tændt, så sneglene drejer rundt i de kamre, der er fyldt. På tokammersmaskinen er det ursymbolet, der betyder frost, så de skal trykkes op på 1, for at maskinen kan lave slåsejs. Knappen her i hjørnet laver lys i hætterne, hvis du har husket at sætte stikket i. Uret skal I overhovedet ikke pille ved, men det er vigtigt, at knappen står på 1. Nu trykker I blot på den grønne knap, så starter maskinen, og der er slåsejs om 2 timer. På displayet i toppen kan I skiftevis se temperaturen, hvordan den falder, imellem de 2 eller 3 kamre. Bemærk på vores trekammersmaskiner, der er 1 opad, køl, og trin 2 nedad af frost, altså det omvendte af tokammersmaskinen. Hold øje med, at sneglene kører uhindret og frit rundt og ikke går i stå. Bag på maskinen sidder 2 røde markeringer, der viser, hvor hårdt maskinen den fryser. De går fra en markering, der hedder 1 til 4. Jo højere tal, jo hårdere fryser maskinen. Dette kan justeres ved at dreje på toppen af maskinen på den lille røde justeringsskrue. Maskinen skal helst stå på ca. 2. Efter ca. 20-30 minutter begynder der at komme isflager i vandet, og det er helt normalt, at maskinen siger kliklyde under opstart. Når slåsejsen er klar, trykkes håndtaget helt ned og slippes helt ved brug. Der må gerne komme alkohol i slåsejsen. Dog er det ekstremt vigtigt, at slåsejsen har opnået den helt rigtige konsistens først. Kommer alkohol i for tidligt, kan det aldrig fryse, og det bliver ikke til slåsejs. Der må kun bruges klar alkohol, såsom rom, vodka, tequila med videre. Der må ikke bruges alkohol med farve, såsom Pernod med flere. Ved rengøring tømmes det sidste slåsejs ud af kammeret, og der hældes 5 liter lunken vand op i kammeret. Tag herefter en blød svamp og gør kammeret rent på indersiden. Aldrig med den grove side af svampen. Altid kun den bløde side. Dyp svampen i vandet og vask forsigtigt kammeret på indersiden hele vejen rundt.
Husk også at vaske den hvide snegl med svampen på begge sider. Og sneglen kan drejes let med håndkraft, så man kommer hele vejen rundt. Efter endt rengøring tappes vandet af igen og smides ud. Drypbakkerne kan blot vaskes af i hånden i ganske almindelig sæbevand. Hætterne tørres af på undersiden med en fugtig opvredet klud. Hvis der er meget slåsejs tilbage, når festen slutter, kan du trykke knappen fra frost til køl og gå i seng. Så kører maskinen videre uden at fryse, og der er saftevand til rengøringsholdet næste morgen. Med mindre I har haft alkohol i, så bliver det en sjov rengøring. Hvis I slukker maskinen helt, er det vigtigt, at I ikke tænder den op igen, hvis der er gået mere end 10 minutter, da slåsejsen bliver til en isblok, og det kan sneglen ikke dreje rundt, og det kan skade gearmotoren. Tag derfor eventuelt ledningen ud af væggen, hvis I har slukket maskinen helt. Overskydende saftkoncentrat kan gemmes og bruges til almindelig saftevand i blandingsforholdet 1:8. På den måde går det ikke til spilde. Maskinen må aldrig køre uden saftkoncentrat. Det er ikke nok med kun vand. Der skal være saft i blandingen, når maskinen tændes, da den fryser virkelig hurtigt. Rigtig god fornøjelse.